Så, godmorgen. Så vil kameraet pludselig godt starte. Jeg tror, at batteriet har siddet lidt løst. Så jeg lige har batteriet ud af ind i går. Den vil heller ikke oplade. Så med at så opnå mit lavet en ekstra morgenvideo. Og det kan jeg også godt lige klokken ikke, så kommer halv ni. Du kan godt lige cykle til brusen og købe sådan noget hummus til 5 kroner. Parken, sådan noget jeg lige har spist. Og så kunne tage Lidl og købe noget andet brusen har sådan noget hummus. Masse sådan noget hummus til 5 kroner. Så kunne købe en pakke mørkgrupper med Lidl og to cola. Så er det ikke noget lækker chips. Så må vi lige ved at vaske op her, skal jeg også ordentligt mere. Så det vil godt tage mig 10 minutter at komme ud i gang. Jeg skal ikke prøve at være mere overvågne. Jeg når at vågne lidt op, når jeg står og laver sådan noget. Jeg skal bare komme afsted inden varmen kommer. End det der ulækre lum og varme kommer efter klokken 10. Lige 10 stykker der kommer halv 9 nu, fordi nu er stedet måske ikke skulle vente. Så man venter med det her, fordi varmen er på vej nu. Varmen er der allerede efter klokken 9 nu, når solen er op nu. Så lad os bare komme afsted så nu. Vask op senere så. Så lige til Lidl og købe cola så. Så jeg har en lang måned, jeg har en meget lang måned. Det er altså kun den 5. Så nu tager jeg op. Jeg har et par hundrede kroner, jeg kan bruge og sådan, men det er jo en lang måned. Der er lang tid til 1. og 2. september så. På fredag er der 3 uger til at få penge. Fredag den 30. dag. Bare på mandag nu til fredag er der rigtig lang tid, når man går alene i lejlighed. Så på fredag og mange dage, der, så er der 3 uger igen, så der er rigtig lang tid. Rigtig lang tid til at komme penge så. Men lad os gøre det, solen allerede er på vej nu. Den der lum og varme sol skinner allerede, så. Så lad os bare få nogle bukser på og hoppe ud. Fordi det er bare blive mere og mere varmt og lummert. Så jeg skal bruge 10 minutter på at komme ud af døren. Skal jeg bruge så på her? Skal vi lige skifte trøje her? Så den her dækker min mave. Mest tid til at komme ud af gang.
sko på. Men det nemmer jeg bare, jeg skal lige have nogle minutter på mig selv til at gøre mig klar. Så, vi er ikke færdige her. Skal den anden video op. Så er der hele tiden et eller andet, jeg skal sidde og klikke på. På playlist. Den 7 og 8. 1.408 altså. Sådan der. Skal det op tilbage i kameraet her? Jeg skal ikke dreje kameraet, det blænder det her. Jeg skal ikke dreje sådan der. Hukommelseskort skal tilbage. Så, jeg kan også cykle lidt til Lidl nu. Nej, til Brugsen og Lidl. Køber hummus og cola. Fordi der bare blev mere og mere varmt. Varmt og lummer, mere og mere varmt og lummer hele dagen. Lige pus næse igennem. Jeg skal også toilet, og så er det lige nemmere, jeg lige får. Jeg skal lige have et par minutter på mig selv, så jeg kommer klar. Prøv så lommelænderne her. Jeg kan bedre lige pus næse i køkkenrulle, fordi snotten kommer ud over hele hovedet på en. Nu gør jeg lige, prøv så bare to gange. Vand ud over det her. Så, hvad skal de bruge? Jeg skal bruge et par minutter for mig selv til at gå klar.